Jamen, så er vi på tur, og vi starter ved halv 80. Og det regner. Så sagde vor herre til mig, det har jeg ikke noget med at gøre. Jeg blev fyret, da de afskaffede bededagen, så jeg har ikke noget med at gøre. Jeg er kommet på Arne-pension, sagde han. Jamen, du skal have rigtig mange tak, fordi at du giver og bryder op her midt i travlheden. Og så får du et egetræ som kompensation for det CO2-slip, det laver jeg da. De 8 blade, det ligger da ikke op til. Nej, det kommer. Man siger jo, at 10 egetræer, det svarer til en anden vindmølle. Og vi mangler egetræer, fordi de har jo alle de bevaringsværdige bygninger nede i øjeblikket på Børnrækken over på Damkirken. Der gik 16.000 egetræer til. Og nu ryger børsen, eller det de kalder sortbørsen nu, den skal der sikkert lige så mange egetræer til. Jeg ved ikke, hvor fanden de vil hente det, så det hele. Og vi jeg er overtaget fra min far, og ja, det er bare 5-8 år siden, og vi vi bjerger en del halm og køber en del halm op i det meste af Danmark og så til de forskellige varmværker på Jylland og Fyn og Sjælland. Og 60-80.000 valder her om året og køber cirka det samme op ved siden af til videresalg. Men det hele startede med en kvikballepresser i 79. Og så er det med en lang sjov rejse. Her til min, hvor der har været, da der var flere. Og det er der over 3 meter, det er ikke smart. Nej. I regel. Det er lige ved hovedet kontakt. Ja. Er der nogen, der over 3 meter? Det kan jeg godt gerne lære, fordi så kan de jo ikke komme i brugerne.
Og den gang, at der var kød, jeg brugte det hus der, som brændte over det boremesterhus. Og det med, at der blev højvand, det var også den moderne samme dag, fordi at i 1929, der måtte min bedstefar sælge det hus for 2900, for der var ingen, der ville bo der. Fordi at der var omringet, der var ingen, der ville bo der. Og det hus derovre, det hørte også til gården, det blev også solgt derfra, for der var der heller ikke nogen, der ville bo. Så sådan kan det køre rigtigt. Thank you.
Det er bare lige, mens jeg er sådan, inden vi begynder at køre. Og særligt tak til Erik Tvistgaard, fordi han igen har givet køre med og fotografere tabeller i den flotte natur og de flotte traktorer. Og så skulle jeg sige tak til Kevin Jusborg, ikke? Han er væk. Du ser lige her. Tak til Kevin. Har du kørt på vej i dag? Ja. Tak fordi du gad at lave vejen for os. Eller ikke lave den, men at finde vejen. Team, så vi kunne finde rundt. Ja. Det var det er sgu flot arbejde. Det er et stort arbejde, det kan jeg hilse at sige. Hvis der er nogen, der skulle få løst. Så er der altså et stort arbejde. Ja. Tak for det. Heller har kommet en rødvin til jer. Og så vil jeg gerne sige en særlig tak til damerne, der har hjulpet dem til. For det er et utroligt stort arbejde, de laver. Så det må I godt give en hånd.